Det er 7. august, og jeg har været væk i 2 uger. Den første uge, der gik 4 dage i Thule. Det var forfærdeligt vejr, men jeg skulle registrere Peter Freuchens gamle hus fra 1910. Det fik jeg også gjort. Jeg fik målt op, fotograferet. Så er det isbjerg, der vælter. Og jeg mødte Truls Kløvedal. Vi talte meget om Peter Freuchen, naturligvis. Vores stifter af Eventyrernes Klub, så der var meget at tale om. Vi talte også om Grønland. Vi talte om mange ting. Han er jo en festlig fyr. Han havde sin søn Asbjørn og sin kone med. Og var på vej nordpå med Duluak, et lille inspektionsskib. Og de skulle måske op til Hansesø, men jeg tvivler på, at de kommer derop, fordi der var meget is i år. Så har der været en uge, hvor jeg roede. Det har været pragtfuldt. Jeg startede ud i dårligt vejr, ligesom for Thule. Ret meget vind, tåge. Men de sidste 4 dage, der har det været som i dag. Fuldstændig fantastisk. Hvor man næsten har havblik, som nu. Og bare padler ud af 30, 40, 50 km. Så er livet jo skønt. Det er det jo også, når det er dårligt vejr. Så der er gang i isen. Det er på grund af varmen. Jeg har set narhvaler, ikke så mange. 3 træk af narhvaler sidste gang. Og det er meget tæt på. 5-6 meter. Og kameraet var selvfølgelig nede på brystet, så jeg kunne ikke nå at få det frem. Men næste gang, så skal jeg nok være hurtig. For billeder af narhvaltrækket, det skal jeg have.